smadrer det hele. Jeg smadrer Løb! Hvad for gør de det der for? Frederik er stadig derude, Magnus. Et eller andet sted. Okay! Helvede! Nej, Magnus, kom. Han har 200 Hvad gør I? tilbage. Bare løb, og så har kul i bunden. Ja. Vi dræber ham! Nå. Hvor er Frederik? Ja, han er stadig derude, tror jeg. Nej, vi sidste ikke er Frederik. Hvor mange har under 100 liv? Mig. Okay, så viser jeg den her glitch her. Jeg skal have noget liv. Nej, du skal ikke. Jeg har 26! Kan du kraftedeme... Hvad sker der? Det hele er bare over det hele. Åh, forsøg! Hvad skete der? Ja, han døde. Men var det døde? Det var Karl. Ad. Shit! Jeg mistede meget liv, mand! Nej! Please lad være! For helvede! Han er psykopat, Se ham der! Er du i live, Magnus? Du er Frederik også? Jeg har sådan bombarderet hele lortet. Ja, skal jeg vise den? Og han er gun, når vi kommer ind. Vi skal ikke have liv, men lagt den derinde. Det er sgu mig, jeg skal have liv! Jeg tager lige alle deres hoveder, Magnus, læg den. Hold kæft, jeg er fed Nej, der er et mere et eller andet sted. Karl, vi dræber. Vi alle tre, vi dræber ham, når han kommer ind. Magnus, prøv lige komme. Og så prøv lige at klikke på den der mine, der ligger lige der. Nej. Tag sådan en her. Hallo? Nu gider jeg ikke vise det. Jeg gider ikke vise glitchen nu. Åh, shit. Jeg er så Hold ham, jeg bomber ham! Hold ham! Hvor er vi bomben? Det hedder man med her. Kom her! Hvorfor bliver I ved? Magsåden er for... Hold da kæft! mand! Hvad er det for en form der? Okay. Se på det! Nu! Hvor hun siger nu! Slip vogn, fede! Ja, selvfølgelig. Du siger, lad os spille seriøst, og så spiller det der kongbrun ned i, mand. Hold nu op! for helvede. I gik ind foran mig jo! Hvor er to der prøver at kravle hen mod mig, efter jeg ligger nede. Fordi hvor er Markus hen? Eller vi skal den her dyr. Stop. Hvad du gør, For Markus? helvede, mand! Jeg skal i vognen, mand! Jeg har den her. Rune, jeg har den her. Hold da! Nej, jeg dør. Jeg dør. Frederik, hvor er han? Hvor er han? Ja, der. Hvor er han? Oh god damn. Hvad skal vi gøre? Du løfter den, så tænder jeg for den. Ja, du kommer! Den anden vej! Jeg baiter hende. Nej, du kommer lige der! Døde Frederik. Ja, Jeg har det lille bedste våben. fordi hvem har ståndgranaten? Hvem har ståndgranaten? Den er blevet brugt. Jeg brugte den på hende. Ja, der ser Markus her. Han er jo. Vi flækker hende, ikke? Jo, den gør sådan falder. Gør Kan vi så rejse? Ja, Så kom. Smadrer vi hende, ja. Det går Vi så finder hende. Det går så galt, det der. Hallo, Chucky! Ja, den må ikke miste strømmen. De er færdige. Jamen, jeg har også den på rigtig. De er færdige. Når vi skal finde Chucky. Magnus, tag lige et hoved hver her. Markus, vent! Hun er her igen. Hvad sker der med Frederik og...
Hjælp mig lige, hjælp mig lige. Hvad har du? Bare. Er der retter? Hvad skal vi to? sige der? Mig? To mig? Jeg ved ikke. Nej. Hun prøver bare at ramme en. Du har lige, du skal bede om. Yes. Udlader pengene! Nej, pengene! Magnus, du er færdig! Nej, bare ikke se Magnus. Han er færdig. Hold kæft! Magnus, du blev slagtet. Kan jeg blive væltet alt muligt? Fy for satan, du er lort. Hey Markus, skal du se mig herovre? Hvad så? Jeg lyder lidt derinde, mand. Hvad så jeg? Jeg ved det godt. Så jeg, hvor meget meldt jeg blev. For helvede, din dumsæk pis. Jeg kan ikke springe, der er ikke mere gas på. Magnus. Har du Jeg kan Magnus' se. hoved? Har du Magnus' hoved? Nej. Jeg kunne... Vent, jeg kunne lige finde det hurtigt. Giv mig lige 2 sekunder. Du går reddet, Magnus. Kom med lige safe by the bed. Hvor siger jeg, der lige meget kom? Jeg kommer ind igen, så slår mig ihjel. Jeg plukker ham eller noget. Hvorfor er han så god til at spille? Han går med dør, jeg ikke vidste man kunne åbne. Hvor skal jeg på from move? Men vi kan jo næsten ikke løfte det. Se det. Damn. Jeg har en følelse af, at jeg dør lige om lidt. Okay. Hun står lige derude, Ja. den der. Ja, vi flækker hende, er du klar? Ad i lort. Hold jeres kæft, mand. Hvor siger... Hvad er han siger? F*** ham, fik for mit hoved. Teateren. Jump! Hvem er det, der ligger i vognen? Bro. Hold igen. Magnus, jeg kan ikke gå for, du lort. Nej. Jeg går bare ind og kigger. Nå, lad os få den overstået, den bane her. Nej, det var det ikke. Det var bare et spring. Nej, men det vi skal holde øje med, det er den der drone, den hedder recharge drone, og så hvad hedder det... Der er der noget strength, der er billigt. Ja, der er masser af strength. Ja, der er en til 9 til UF'en, den tager vi. Og så er der en til 10 klik, men det der er ikke helt det værd. Der var i Magnus sku. Nå, vi tager den alligevel. Den er til 10k. Ja, så længe, vi skal bare have masser af strength. Ja. Fordi, Hvor er Magnus hoved henne? Nå. jeg har Hvor lagt er den, jeg har lagt den. Magnus' hoved? Nå, det er der. Okay. Ja, godt. Karl er bare fed. Så kom. Og så når vi kommer herind, så er der lige en, der hurtigt skal starte, men skynde sig at samle sine ting op. Og så bare spam E, så hurtigt jeg overhovedet kan. Okay. 2 sekunder. Det forstår jeg ikke. Prøv lige vent, jeg laver lige en makro. Nej, I skal bare holde den i bunden, så skal I bare spam E. Så er der er bare lige en, jeg skal nok bare starte, fuck det her. Ja. Bare spam E, bare trykke så hurtigt vi kan, eller hvad? Jeg spam E nu. Ja, jeg spammer. Hold kæft, mand. Kvinder, de er glade for mig. Ja. Skulle I gerne have fået liv. Ja, 100. Hey! Han gjorde det, Jeg gjorde det kraftedeme igen! Bam! Jamen, det er jo vigtigt, der kun er en, der får strength, jo. Det er det, der er det vigtige. Okay, jeg er stærk nok til at løfte håndsmænd op nu. Det er kun 3, man skal have til ham. Hold da kæft. Du søges hele runden. Giv slip din lortunge. Åh, for satan! Hvad? Der var du fandme heldig, din lille s***er. Ja, din mor. Gå væk. Øj, Magnus! Batteriet her, sgu da. Gå lige væk, gå lige væk. Her er der, hjælp os! Er der 21.000 her? Hjælp os! Ad for ikke. Hallo, fede mennesker. Der er 21.000 her. Her, kom ind. Der er masser af lort herinde. Hvorhen, siger du? Højre, venstre, lige ud. Der er en krone. Ja, der er mere. Kig i de andre rum også. Nå, det bliver høvlet, hva'? Hvad bliver der fed hernede i?
Det er fordi, jeg ved, Morgen så men der er for brun der. Jamen, skal vi ikke bare aflive ham, hvis er problemet? Høj, de jeg kører rundt og med så penge. Vidste I også godt, man kan hele hinanden, hvis man holder knappen i bunden i ryggen på en? Ja, det vidste vi godt, ja. Okay. Hvorfor følger du efter mig? Nej, vi fylder lige vognen, og så smider vi billedet ind og alt det lort der. Hey, af for s***en! Au. Det gjorde sgu ondt. Så kører jeg sted. Vi jumper det. Så længe bare ham der kidnapper, han er f***ing irriterende. Ja. Ikke ham! Oh shit. Ud! Det er ham der får hende her, gem jer. Hvem? Skal vi løfte ham? Jeg er faktisk stærk nok, Bra. Tag den her, Sådan! Svært! Kast den rundt! Og til vand! Åh, for satan! Hvor vil det mig? På Markus! Hvor vil det mig for? På ham! Hjælp mig! Der er monster her! Jeg har den! Hjælp! Hjælp! Tag fat! Hey, jeg brækker mod oven! Jeg har den! Vent lidt! Fordi der er sådan en kæmpe bygning herinde, eller bombe herinde. Mus! Ja, den er lige her. Ah. Den må ikke springe i luften, den er så død. Samtidig med, at du holder hende. Bare scroll. Ja, jeg ved ind i vognen. Karl lægger pengene. Hvad fuck? Jeg stod over i hjørnet! Hold for folk væk! Få væk! Du brækker dig på os! Hvad der? Bræk, stop! Au! Åh, for satan! Her, Magnus. Luk skuffen. Ja, ned med ham, luk skuffen. Ned med ham og luk skuffen. Op og stå på den. Så kan han ikke komme op. Nå, hvor er stedet henne? Det er herovre, kom. Nej, han er væk! Han forsvandt! Frederik står lige her. What the f***? Foregår der? Gives! Han går da! Frederik, ned med ham. Hold du fat. Ja. Jeg sveder helt! Gives! Jeg kan bare høre hans tastatur. Bagved dig. Var et fed unge. Hold da. Monster her, det er jo kun den der frø, der skader ikke så meget.